Nej, hvis de er i nærheden af os, vi er i kamp. Det her korps er, kan I smadre dig? Der er ikke noget korps der, Jesper. Nej. Og jeg har ret set, hvor der er korps der. Der er ikke et korps der, Jesper. Jeg har det på video! Jeg har det på video, der ikke er et. Jeg gider ikke, at det er den kanin igen. Skal du da til at den fucking kanin igen? Fuck! Det ligger da virkelig bare side om side der. Ja. Okay, jeg har 21 assists. Jesus Christ, jeg har bare... Seriøst, der er et korps her. Jeg lever ikke. Der ligger et korps her.